10 ml op til 100. Men tager du den væk, når jeg slukker den, eller hvad? Ja, tager den væk hver gang. Kom nu. Der er ikke noget, vi er enige. Enige. Ui, der var den! Ui, ui! Det er perfekt. Det er den søge. Ej, prøv at se den.